til at høre. Lige nu, der skal det handle om, at hver dag, der er 35.000 danskere så stressede, at de er nødt til at være sygemeldte. Og noget af det, der er med til at stresse os allermest, det er myterne om, hvorfor vi er stressede. Og de myter skal vi prøve at aflive nu. Velkommen til jer to. Nemlig Maiken Matzau, du er erhvervspsykolog og stressekspert. Og det er ikke fordi, du er ekspert i at være stresset. Lige præcis. Ja, nemlig. Og til dig, Christina Bølling, du er journalist, og så har du tidligere været sygemeldt med stress. Og skal fortælle os en masse om det. Lad mig lige starte med at spørge jer til den her bog. I har skrevet den her bog sammen, som hedder Stressfri på 12 uger eller mere. Ja. Når der nu står 12 uger eller mere, er det så fordi, I er bange for at love for meget? Lige præcis. Vi har skrevet bogen netop fordi, at der er så mange quick fixes ude på markedet, og de stresssygemeldte bliver enormt presset også fra kommunernes side. Så vi vender tilbage til det lige om lidt. Det gør vi faktisk til slut. Og lad os lige prøve at løbe et par af de her myter igennem. Den, som de fleste nok har hørt om, det er dem, der bliver stresset, det er dem, der er perfektionister. Er det rigtigt? Det er rigtigt, at de fleste har hørt om den og tror på den. Og det var faktisk derfor, vi skrev bogen. Fordi det passer simpelthen ikke. Okay. Det er en myte, at det er perfektionister, der får stress. Det er ikke noget i vores psyke, der er årsagen til, at vi får stress. Vi får stress, fordi vi bliver overbelastet. Og myten kommer fra en 50 år gammel personlighedsteori, som nogle amerikanere lavede, hvor man mente, at A-typerne, det var dem, der fik stress, og B-typerne, det var sådan nogle hyggelige typer, som ikke rigtig fik stress. Men det er altså blevet modbevist, og der er ingen evidens for det i forskningen. Du har været stresssygemeldt, Christina. Er du perfektionist eller ej? Nej, det er jeg ikke. Jeg tror, min familie ville grine, hvis jeg sad her og pralede med at være perfektionist. Ja. Det er jeg ikke. Så den holder i hvert fald ikke på dig? Det gør den ikke, men jeg kender godt myten. Og jeg bliver udsat rigtig mange gange, for folk synes, tag den roligt og slap nu af, og lad nu være med at gøre så meget ud af det. Og jeg er ikke perfektionist. Jeg kan godt lide at gøre mit arbejde ordentligt. Det tror jeg, de fleste mennesker kan. Ja. Så det var mere det, der var udslagsgivende for dig i virkeligheden? At du... Det var overbelastning. Ja. Ligesom mig, lige nævnte før, ikke? Så det var det, der var udslagsgivende for mig. Lad os tage myte 2. Ja. Stress, det skyldes problemer i vores privatliv eller mangel på balance mellem privatliv og arbejdsliv. Altså som alle andre myter er der jo altid en grad af sandhed i det, og stress skyldes en reaktion på det hele. Men nye undersøgelser, som vi har fra forskellige A-kasser og fagforeninger osv., viser, at 90% af dem, der er sygemeldt i øjeblikket, faktisk angiver, at det er arbejdsrelaterede faktorer, som gør, at de er stresssygemeldt. Og så nytter det altså ikke rigtigt at skrive råd til kvinderne, om de skal holde op med at bage speltboller, fordi det er som oftest arbejdsrelaterede faktorer. Det er jo noget af det, som mange formentlig kan genkende til hjemme i stuen nu. Altså den her med, at man har dårlig samvittighed enten derhjemme eller på arbejdet, og man synes ikke rigtig, at man gør nogle af tingene godt nok. Var det sådan for dig? Jeg havde da dårlig samvittighed, men det, som jeg synes er meget interessant i den her forbindelse, og når vi nu har skrevet den her bog til kvinder, så er det jo for eksempel sådan nogle tal, som for Volvo lavede en meget spændende undersøgelse på et tidspunkt, hvor de målte stressniveauet hos mænd og kvinder. Og der kunne man se, at kvinders stressniveau, det steg klokken 5, når mændenes faldt. Så det har noget at gøre med også, hvor belastet er man selvfølgelig, både på arbejdsmarkedet, men hvor belastet er man også derhjemme. Og der er jo også andre undersøgelser, der viser, at selv i forhold, hvor kvinden er den, der tjener flest penge og arbejder mest, så er det også stadigvæk hende, der laver mest derhjemme. Og det er ikke, fordi jeg har en mand, der laver noget. Jeg har en mand, der laver rigtig meget, men derfor kan man godt blive overbelastet alligevel. Ja. Det kan jeg godt bekræfte. Hvad hedder det? Myte 3 skal vi til nu. Hvis man føler sig stresset, så er det smadret godt at dyrke masser af emotion. Ja, den har vi jo stødt på mange gange. Ja. Jeg havde en klient på 36 år, der kom for et par år siden, og var så syg, at hun næsten ikke kunne komme ind på mit kontor. Og hun fortalte mig grædende, at hendes læge havde sagt til hende, at hun skulle jo dyrke motion 2 timer om dagen, så ville hun få det godt igen. Og det er simpelthen det værste, man kan gøre, hvis man er stresssygemeldt. Vil du ikke så... Så var det faktisk en meget god idé for dig. Nej, jeg er jo vild med både at løbe og lave yoga og alt muligt, men det kurerer ikke stress. Det er rigtig godt at gøre for dig selv i løbet af, altså i din dagligdag. Hvis du har en travl hverdag, så er det fint. Det er godt for din organisme og alt muligt, men det er ikke noget, der stress. Ja, men det er ikke noget, der kurerer stress. Nej, det er bare noget mere, man skal presse ind i tidstabellen i virkeligheden. Og det holder adrenalinniveauet højt, og det er ikke det, der er brug for. Der er faktisk brug for, at det bliver sænket. Den sidste myte, og der vender vi lidt tilbage til det der med 12 uger eller mere, fordi myten er, hvis jeg gør alt det rigtige, så kan jeg blive stressfri på kort tid, cirka 4 uger. Ja. Det er så ikke rigtigt, altså. Nej, det er en trist myte, fordi stress er en overbelastning, der sker over lang tid. Og det tager lige så lang tid, op til 4 gange så lang tid, som vi faktisk har været stressbelastet at komme i balance igen. Og det er simpelthen sådan, at jo mere vi gør for at blive raske, jo mere vi træder på speederen, jo langsommere går det, når vi er stresssygemeldt. Så alt det her med når man har været sygemeldt i 8 uger, så tager vi dagpengene for jer, og nu skal I også se at komme tilbage. Det er det værste, man kan gøre mod folk, der har stress. Hvor lang tid tog det for dig, Christina? Det tog 10 uger.
Og jeg plejer lidt at sammenligne det med, altså i gamle dage, hvor folk de var skovhugger og gik ud og arbejdede i skoven og fældede træer, jamen, så fik de overbelastet deres arm. Vi arbejder alle sammen rigtig meget med vores hoveder, og så får vi altså overbelastet vores hoveder, og så skal der bare pause til. Og ja, den eneste kur, der findes, det er altså ro. Det råd er hermed givet videre. I fik afledet nogle myter. Tak fordi I kommer. Held og lykke med bogen. Jeg skal lige sige, at hvis I sidder derhjemme og har brug for at tage en tjekker på, om I er stresset eller ej, så gå ind på vores hjemmeside. Det er dr.dk/aftenshowet. Der kan I få flere gode råd. Og det hjælper jo alt.